Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Detective Pikachu til Nintendo 3DS. Som altid må I gerne efterlade et like og en kommentar. Hvis vi kan nå de 200 likes, så bliver jeg super, super glad. Jeg håber, I kan lide den her serie, for jeg synes, den er mega sjov at lave. Jeg har et spørgsmål i dag fra Emma Krogsgaard, der spørger, hvilken slags Pokémon kan du lide? Jeg gætter på, det typer, du mener. Og jeg kan virkelig godt lide psykiske Pokémons, og så kan jeg faktisk også rigtig godt lide ild. Og så kan jeg også rigtig godt lide elektriske Pokémoner. Det er nok de tre, jeg bedst kan lide, faktisk. Så jeg vil gerne høre, hvad for nogen I bedst kan lide. Og så husk at spørge mig om nogle spørgsmål, fordi så kan det være, at I får en chance for at være med i en af mine afsnit. Men lad os hoppe tilbage, fordi vi prøver at komme ned til stueetagen, faktisk. Og det vil vi gerne, fordi at der er en forsker, der hedder Simon, som er blevet fanget, som har været Dr. Walls gamle assistent. Ved du, hvad er der i den her taske? Har du noget mad? Har du noget? Okay, ham kan vi ikke tale med endnu. Jeg kunne forestille mig, at han måske havde noget mad. Og vi skal lave en plan om, hvordan vi kommer ned på første etage og får befriet Simon og alt sådan noget. Men først skal vi finde ud af, hvordan i alverden... vi skal jo trykke på case notesene. Undskyld. Hvordan kan vi komme ned på første sal? Selvfølgelig. The room we need to get to on the first floor? It's in the back part of the building. So we'll have to decide who's gonna distract the guards. Griner. Okay, vi skal have nogen til at distrahere gutterne nedenunder. Jeg vil gætte på, at den, der skal distrahere dem, det måske skal være Azelgore. Og så tænker jeg, at den, der skal trykke på knappen, det skal være Spinarak. Og den, der skal snige sig ned på første etage, skal være Palmsage, fordi... Interesting, you think that. Hvordan kan vi snige derned? Men det kan være, det er ikke rigtigt. Azelgore bevæger sig så hurtigt, så han kan distrahere dem, tænker jeg så. Det kan også være, at det faktisk er at distrahere, at det er Pansage, der skal distrahere dem. Men det kan også godt være. Men det er måske forkert, faktisk. Men jeg tror, det her er forkert. Men hvad? Det er forkert, det her, tror jeg. Jeg tror, det er forkert. Distraherer dem, ja. Nu prøver vi det her. Interesting, you think that. Også fordi de har talt om, de godt kan lide mad. Hvorfor kan jeg så... det er sikkert forkert. Ja, så det... Jeg skal bytte om på Azelgore, og... That's not right. Jeg tror, jeg har styr på det her. Ja, det er selvfølgelig os, der skal snige os ned. Ja, okay. Ja, jeg tror det. Det er sneak down to first floor. Det er ikke os, men det er ham. Ja, jeg tror det her det er rigtigt. Yes, sådan. Okay, got it. Pansage will get the guards' attention. And during that, Azelgore will turn on the conveyor belt. While everyone is busy dealing with all of that, we'll use Spinarak string to make our way down to the room. That sounds like a great plan. Okay, så har vi en god plan. Lad os komme i gang med det. Er du klar? Vi stoler på dig. Pan. Spin. Okay, lad os gøre det her. Pansage. Okay, det ser ud som om vores plan virker, hva'? Okay, så skal han fikse det der selvfølgelig. Og så smutter vi ned til Simon. Kan vi vide, hvordan vi kan komme ud bagefter? Okay, lad os smutte ned. Det gik godt. Lad os bruge tråden til at komme ned. Hvad siger han? Spin. Skynd dig med den gode biden, ikke? Vi arbejder på det. Vi skal nok finde den. Du skal lige være lidt mere tålmodig. Okay, lad os smutte ind til Simon med det samme. Så er vi her inde. Ja, lad os smutte hurtigt. Og hvad sker der nu? Pan. Og du har virkelig hjulpet os godt. Og vores plan virkede takket være dig. Pan.
Vil du godt introducere os for Simon? Tusind tak. Kan give videre, når de der gutter kommer tilbage. Lad os se, hvad der sker herinde. Simon. Oh, you're back. Oh, wow. Look at that. No way. Could those be Mewtwo cells? What? How do you know about these? Who are you? Oh, no. The factory manager. We're working this case. Don't worry, we're on your side. On my side? Yo, doctor. Hope all is going well. It is almost time, you know. Of course, no problems. Aw, don't look so sad, Doc. This is the last shipment, and once it's done, you're free to go. Yeah! Yeah. I'll let you get back to work. I thought I was gonna have a heart attack. So, did you mean it when you said you were on my side? And how did you know about the cells? Okay, jeg må hellere forklare om det hele. Undskyld, vi har overrasket dig. Vi har faktisk fået infoen fra Mr. Walt. Mr. Walt? Men er den samme Walt, som var den første direktør hos PCL? Det er i hvert fald rigtigt. Og hvis han har snakket om cellerne til dig, så betyder det, at han virkelig stole på dig. Sagde han, at du kiggede efter problemerne? Det er rigtigt. Grunden til, at vi tog til Dr. Walt, det er fordi, vi havde brug for at vide mere om R. Men det lyder ikke som om, du er en forsker. Hvorfor den her interesse i R? Altså, min far var en detektiv, og han prøvede at undersøge de forskellige problemer, som involverede Pokémoner. Men nu mangler vi ham, og vi har fulgt informationen, som han efterlod, og han ledte os lige til R. Og jeg ser, det ser ud som om, du er rimelig god detektiv. Kan du ikke gøre mig en tjeneste? Og hvis du løser den her sag, omkring 6 måneder siden, så kom en høj mand forbi, og så tog han mig hertil, og han havde tvunget mig til at lave R lige siden, og det er forfærdeligt. Men var der ikke nogen, du kunne tale med? Sagde han ikke lige, at du snart ville blive befriet? Ja, åbenbart så kører fabrikken, flytter fabrikken snart, og alt det jeg har brug for er at assistere dem indtil da. Ikke at jeg tror, at de virkelig vil lade mig gå, dog. Men når alt kommer til alt, så vil jeg gerne sige, at R burde ikke eksistere i den her verden, så jeg vil meget gerne hjælpe dig. Okay, vi skal finde ud af, sikkert, hvordan vi flygter. Yes. Okay, spørg mig alt. Spørg om Walls. Han var direktør hos PSL, da jeg først joinede, og så startede han med at hjælpe mig med min egen forskning. Men da eksplosionen med PSL startede, så var det halvdelen min fejl, men professoren han tog den fuld skyldighed for det og forlod stedet, jeg ser. Jeg vil gerne følge efter ham, men han ville ikke lade mig gøre det. Nå, det ser ud som, at han var i stand til at finde et sødt... Han fandt dog et godt sted at slå sig ned. Det er godt at høre. Jeg har været meget bekymret om lige siden problemet. Er blevet lavet ved at bruge Mewtwo's celler. Er det ikke rigtigt? Dr. Walls fortalte mig, at der har været en eller anden fejl, og de brugte... I stedet for at bruge Mew's celler, så brugte de Mewtwo's. Det er rigtigt. Vi har lavet en stor fejl. Mew er en meget sjælden Pokémon, når alt kommer til alt. Og Dr. Walls kiggede alle steder, han kunne for at finde den celler. Men han må være blevet snydt af en eller anden. Og ikke alle kan stoles på, desværre. Og det er forfærdeligt. Ja, jeg er virkelig ked af det helt til den her dag. Det er sådan, vi kom til at lave den her forfærdelige substans, som bliver kendt som R. Dr. Walls fortalte os, at effekterne af R... skyldes, at Mewtwo har et gen, der hedder Berserk. Hvad er det her Berserker-gen dog? For at forklare det, så bliver jeg nødt til at fortælle dig mere om Pokémon Mewtwo. Det siges, at Mewtwo blev lavet ved at rekombinere Mews gener. Rekombinere, hvad betyder det? For at lave den ekstremt aggressiv, så ser det ud som om, at der var et eller andet eksperiment, som de lavede for at lave en meget magtfuld Pokémon. Det er forfærdeligt. Ja, det har jeg helt enig, eller det er jeg enig i. Så den her rekombinering af gener, det er simpelthen Berserker-genet. Det er rigtigt. Og fordi det gen er, hvad vi brugte, så er blevet, hvad det er i dag. Spørg om Harry. Det her, det er min far i det her foto. Har du set ham? Det ser ud som om, han prøvede at infiltrere det her steder omkring 2 måneder siden. Jeg kan ikke sige, at jeg har set ham desværre. Selvom 2 måneder siden
Det var for 2 måneder siden, at fabriksmanageren blev meget, meget sur og sagde, at R var blevet stjålet fra det kemiske område her. Det må have været min far, der har stjålet det. Alle her var lidt fanatisk efter det, efter gutten. Og siden da, så har der været flere, der holder øje her. Hvad siger Pansage? Tusind tak for hjælpen. Vi var i stand til at få os komme herind på grund af dig. Spørg lige om Simon, hvad? Du er ligeglad med, om du bliver nødt til at blive her, så længe Simon kan blive fri. Det er virkelig en dedikeret Pokémon. Bare rolig, Pansage. Vi skal nok finde ud af at få ham ud. Okay, lad os få ham ud her, ikke? Hvad har vi her? Kan du vide, hvad der er i den her? Er det her maskine, de sagde, at de tog med fra havnen? Det ved jeg ikke. Det ligner mere en tank end en maskine. Så siger han. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. This infiltration thing is hard work. I should eat to get more energy. No, that's all right. I'm good. Really? I'm good. Whoa. Okay. Har vi mere her? Der er en masse dejlig mad. Vi burde tage noget af det til Spinarak. Undskyld, Simon, kan vi tage en af dem her? Ja, helt sikkert. Jeg kan ikke forstå, hvorfor du vil have en af dem dog. Okay, så har vi noget mad til Spinarak. Det er en seng. Ja, og ud fra vunden ser ud, så ser det ud som Pansage ikke har vasket dens tæpper endnu. Eller sengens tæpper. Hey, Tess. Giv vide, om Keith var efter Harry. Nej, det er ikke noget under, at Keith var efter Harry. Vi har fundet ud af en masse ting, men der er alligevel noget, der har fanget min opmærksomhed. Ja, det der kemiske sted, hvor man opbevarede ting, det er der, Harry fik fat i R. Giv videre, om det er der, hvor han fik fotoet af R. Du var også i fotoet, var du ikke det? Ja, jeg må have været ved den her fabrik før, og jeg har en følelse af, at jeg har været her før, lige siden vi kom ind på det her område. Giv videre, om du kan huske noget, hvis vi tager dig ned til det område. Det ved jeg ikke, men vi kan være, vi kan finde et spor omkring Harry. Lad os spørge Simon, om han ved, hvordan vi kan komme derind. Undskyld mig, men kan du fortælle os, hvordan vi kommer ind til det kemiske opbevaringsområde? Vi vil gerne lige tjekke, og det er lige over det her rum. Infoen om R burde være der. Det er dog nok låst, så du bliver nødt til at... men du kan få det åbnet med den her nøgle. Tusind mange gange tak. Men er du sikker, at det her er en god idé? Hvis du finder ud af, at du hjælper os, bare rolig. Hvis der sker noget med mig, så vil produktionen af R stoppe fuldstændig. Så de kan virkelig ikke gøre så meget mod mig. Bare vær sikker på, at du ikke bliver fanget. Selvfølgelig. Og en mere ting. R er i det område deroppe. Og det bliver fragt ud på skibe, når vi har nok af det. Og hvis der er timing god nok, så vil det her område snart være tømt. Vi skal nok kigge. Du sagde, at det her det var den sidste... Den sidste udlevering af R, ikke? Hvor bliver det sejlet hen til? Det ved jeg faktisk ikke, men jeg har en idé om, hvordan vi kan finde ud af det. Jeg skal nok forberede mig for det. Bare efterlad det til mig. Så vi har fået en nøgle. Jeg gætter på, at... se den på sko. Lad os se, hvordan... okay, så kan man se, hvordan Mewtwo's celler ser ud. Vi smutter lige ud. Vi har en ting til... Det er sjovt, at de stadig ikke ved, hvor vi er. Men jeg gætter på, at den søde lille Spinarak kan få os ned til op til anden sal, gætter jeg på, ikke? Hej du. Hey, jeg er en mand af mit ord. Her, der er noget mad. Duften er stor nok til at få mig til at få det dårligt. Tror du, du kunne vente med at åbne maden, til du lige har fået os op? Kan du lige få os op? Ja, kan du lige få os op? Tusind tak. Okay, så er vi heroppe, hvor delen af den dør, hvor vi skal bruge den her dimmerlimmer. Lad os lige prøve at kigge rundt her. Nej, det var heller ikke her. Det skal være en dør. Er det så hernede, hvor vi så ikke har været? Det kunne faktisk godt være det herovre. Det kemiske område er lige frem. Det er lige over Simons rum. Men vi kan ikke komme igennem alt det her. Jeg gætter på, at vi ikke har noget valg. Kom så, Timmy. Kom så, Tim. Du bliver nødt til at skubbe de her forskellige ting ud af vejen. Vi er nødt til at lave en vej ned til området der, så du skal tænke over, hvor du flytter tingene hen. Ja. Okay, jeg tror godt, jeg ved, hvor man gør. Den her, den skal op.
Yes, og så skal den her op. Yes. Så skal den her til siden. Skal den en op, eller skal den her en til siden? Den her, skulle den en op? Spændende. Ej, nu kan jeg jo ikke komme forbi, vel? Jo, det kan jeg godt, fordi den kan skubbes en gang til siden, den der oppe. Har det. Yes, sådan. First try, man. Jeg har spillet meget Zelda, der skal man ofte flytte ting. Åh, vi gjorde det, Tim. Lad os tjekke området. Super. Hvad har vi herinde? Jeg siger Pikachu. This room is familiar. I'm getting really close to remembering something. Kan jeg næsten huske et eller andet, siger han. Hvad har vi her? Hey Tim, kig på der, hvad det her er. En R-eksportplan. Pikachu, det her, det er... Ja, det er en beskrivelse af deres planer. Det ser ud som, at Keith har tænkt sig at eksportere R. Men hvis R bliver eksporteret til hele verden, så vil det blive kaos, og det vil være umuligt at stoppe det. Først, lad os finde ud af, hvad præcis de planlægger at gøre. Lad os læse, hvad der står. Det største problem, vi har med R, er, at det kan kun blive produceret med den maskine, som er under PCL. Vi bliver nødt til at købe en ny produktionsfabrik og lave en stabil, et stabilt sted, hvor vi kan lave mere R så snart som muligt. Vi har lige købt en lokation et par dage siden. Varehuset hos Rime Wharf, eller Rime her på havnen, vil være vores første skridt i at få en ny base. Nu må vi finde ud af, hvorfor... Okay. Det gad jeg ikke læse. Carlos burde være tæt på at gennemføre hans analyse af R. Vi vil kunne bruge varehuset her som vores base, men vi bliver nødt til at flytte R-produktionen til et maskineri over på den anden side af havet og lave en stor produktionsfabrik der. Okay, så det er deres planer. Hey, kig, Pikachu, der er en eller anden dokument inde i den her boks. Hvad? Det siger R-eksperimentrapporten. Godt fundet, Tim. Det her, det må være en rapport om R. Det ser ud som, at Carlos har skrevet det her. Det må for være før PCL-stedet. Hvad gider, hvad der står? R har forskellige ting, gør forskellige ting, og det gør forskellige ting. Det kommer an på, om det er flydende eller i gasform. Det kan blive brugt på forskellige måder, og det kommer an på situationen. Begge former kan næsten ikke duftes, men der er kun én Pokémon med en meget, meget præcis duft næse, som kan finde ud af, hvor et R er. Okay, det kan være, at Ekans skal finde det her. Ballonen, som blev brugt til at få problemet til at ske ved underholdene eller ved forlystelsesparken, er det perfekte eksempel på R's muligheder, når den bliver brugt som en gas. R blev brugt ved at poppe ballonen, og så var der 3 fod rundt om, hvor at gassen blev brugt, og det var nok til at få Charizard til at gå mok. Den bedste måde at bruge er i dens vandform, og man propper den ind i mad simpelthen. R's effekter bliver endnu vildere, når man gør det her. Og den bliver bedre, når man mixer 2 typer farve, vand, rød og grøn. Når det er mixet sammen, så bliver det... Og for den bedste måde, eller den nemmeste måde at få effekterne med R, det er at injecte de røde og grønne farver ind i forskellige mad. Okay, et eller andet sådan noget. Okay, der er godt nok meget gøjl her. Okay, vi har en potentiel fremtid for R. Vi vil gerne proppe dem via reagensglas frem, og bla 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 bla. Okay, ja, det her, det gider jeg ikke snakke. Det er godt nok meget, men det er sådan noget med, at de gerne vil lave det om til piller. Prøv lige at læse det her. Vi bliver nødt til at finde mere eksperimentel data for at forbedre R. Lige nu har R 2 store problemer. Dens effekter er kun midlertidige, og det er umuligt at kommunikere med en Pokémon, som bliver influeret af R. Min plan er at forske videre i R for at lave en ny version, som vil tillade at gøre Pokémonerne stærkere, og så det virker i længere tid, og så stadig være i stand til at snakke med Pokémonen, som er under indflydelse af R. Okay, det er det rimelig top hemmelige dokumenter. Keith prøver at udvikle R til at gøre endnu mere, blive endnu mere farligt. Men nu ved vi præcis, hvad hans planer er.
that key? He's making preparations to export R. Yes. Vi har fundet en masse information. Vi bliver nødt til at stoppe Keiths plan. Lad os fortælle Mr. Baker og politikommissær Holiday om det her med det samme stadig. Vi har desværre ikke noget information om, hvor min far er. Pikachu, hvad er der galt? Husker han det hele nu? Og er du nysgerrig om, hvad der er i den her boks? Ja, det er jeg. Det er mærkeligt. Tror du, det er en hukommelse? Kan du huske noget om min far da? Jeg er ikke helt sikker. Tror du, du kan åbne den her pakke for mig? So what do you think this is? I could swear that I've seen this thing before. Well, let's open it and see what's inside. Shouldn't we make sure it's safe before we... Pikachu! This is why I didn't want you to open it yet! Pikachu! Pikachu! Okay, kan vi vide, om han husker det hele nu? Pikachu! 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 Pikachu? Oh yeah. I guess that wasn't a dream at all. Pikachu. Oh, Tim, hi. Are you alright? I knew you shouldn't have opened that up. Yeah. But it made me remember something. It would seem I made quite the commitment. Okay, han har lovet noget til Mewtwo. Hvad mener du? Hvad har du lovet noget, og til hvem? Ha, du skal lige høre et chok her. Det var Mewtwo, jeg lovede noget. Hvad mener du? Den Mewtwo? Den, som hvis celler blev brugt til at lave R? Ja, det er rigtigt. Hvad i verden lovede du til Mewtwo? Altså, du ser, jeg lovede at få fat i berserkergenet, og få fat i manden bag det her hele R-problem. I min drøm, så lovede jeg Mewtwo, eller i min drøm, så håbede jeg på, at Mewtwo ville hjælpe mig med at redde Harry. Mit gæt er, at den tilbød min sin hjælp til mig, hvis jeg var i stand til at hjælpe den først. Men hvorfor ville den stole på dig til at gøre sådan en vigtig ting? Hey, hvad mener du med det? Jeg er en stor detektiv. Jeg er sikker på, at Mewtwo har hørt om mig og troede, at jeg kunne stole, eller at den kunne stole på mig. Jeg mener, jeg kan ikke helt huske de præcise detaljer, men alligevel. Noget fortæller mig, at du lige opfandt det sidste stykke af det her, den her samtale. Okay, så Mewtwo hjælper os måske senere. Har vi fået fat i alt her? Jeg synes, vi har alt, tror jeg. Skal vi så bare smutte? Okay, lad os komme herudfra. Ud herfra. Hvad i alverden kommer der til at ske nu? Pluk, pluk, pluk. Well, so far so good. Yeah. Oh nej. Tim, close the door now. What? Just close the door. Hurry! Hold it, pal. Hey now, who are you? Uh-oh, not good. Open this door! What should we do? He's gonna get us, Pikachu! Seems we're trapped, like a rattata in a cage. I know you're in there. Open up! Are you ready? You gotta open up the door just as he tries to smash into it. Got it. Okay, vi skal flygte herfra. Okay, det ramte jeg med det samme. Now's our chance. Pikachu, let's use that. Okay, lad os se, om vi kan komme væk. I'm coming after you. Excelgor, distract him for us. Selgo. Oh yeah? You wanna fight? Selgor! Okay, lad os få ham ned, få den der boks ned i hovedet på ham. Wow, voldsomt. We did it. Wow, han er stadig klar. You think this'll stop me? Well, apparently not. Where are you? I'm coming for you! Good luck with that. Tim, now's our chance. Okay, skubber han ham ned nu? Ja, hvor blev jeg Selgårds hjælp af? Vi er nødt til første etage for at redde Simon, men han
Han foreslog en idé, som fuldstændig kom bag på os. Oh, perfect. There's a container right here. It's just big enough for the two of you. Go on, get in. Really? What's it for anyway? The product being shipped today. Guys from the organization will take it, so that should get you right to their headquarters. I don't know. It's our only clue. We've got to take this chance. All right, then. Please take this to Mr. Baker. Your notes on their plans. Great idea, Tim. We're counting on you, Excel Gore. Sal. Gone! Here they come. Hurry. All right. Come on, Pikachu. But what about you? I'll be fine. Don't worry. Be super careful. Good luck to you both. Okay, jeg tror, vi sender os selv afsted til det sted, hvor de har deres hemmelige sted. Jeg tror, vi stopper her. Tusind tak, fordi I har set med. Som altid, efter et like og en kommentar. Hvis vi kan nå de 200 likes, bliver jeg glad. Ja, det er Detective Pikachu. Og husk at stille nogle spørgsmål ned i kommentarfeltet. Vi ses. Hej.